plus UCL Rare Player. Skal vi finde den? Team of the Week spillerpakke, hvad fuck snakker du om, din nørd, mand? Det er også rigtigt, slap af. Nå, skal jeg åbne den, eller hvad? Jeg åbner. Hvorfor kan jeg ikke komme ind på den? Jeg kan ikke komme ind på det, altså. Ja, jeg har trykket hul, så røv. Oh no! Nu kom. Ja! Jeg pakket Haaland! Fik du Haaland? Fucking Haaland. Jeg fik Haaland en form. Jeg fik Haaland en form. What the fuck? Jeg så. Jeg fik Haaland en form. Han koster kun 635 SDC. Easy peasy, så jeg har gennemført FIFA. Jeg sagde seriøst Norge, inden jeg sådan, for bare for som et joke. Easy peasy. Er det tradable? Tryk lidt videre. Nej, det ved jeg ikke. Det er fucking klasse, det der. Mig tager over. Skal jeg ikke tage over?